En ekscentrisk franskmand. Det er nok, hvad der bedst beskriver den bil, vi kører i dag. Se med, når vi viser dig bilens rigtig flotte design, dens mange smarte detaljer, bliver lidt irriteret over dens automatgear. Hold op. Og kaster lidt rundt med nogle pengesedler. Nogle gange kan man få lyst til at købe noget, som er helt anderledes. Noget, som ingen andre havde tænkt på at købe, eller måske vidste de ikke engang, det fandtes. Sådan en bil er Citroën DS4. Eller DS4 hedder den faktisk kun, for Citroën har med den nye DS4 markeret et strategisk skift, hvor de har droppet Citroën-fornavnet. Bilen vinder uden tvivl på designet. Den vi kører, den hedder så Crossback, og den har nogle designdetaljer, der gør den lidt mere rå og crossover-agtig. Og så er frihøjden hævet en smule. Men firehjulstræk, nej, det skal du kigge langt efter. DS4 handler først og fremmest om stil, og bilen passer godt til Citroëns slogan, kreativ teknologi, eller hvad det nu hedder på fransk. Til gengæld betyder satsningen på design også, at bilen på nogle måder er meget upraktisk. Hvis du for eksempel skal ind og sidde på bagsædet, så skal du passe på, at du ikke slår hovedet eller får benene i klemme, for der er altså ikke ret meget plads her. Og når du så kommer ind, så er der altså heller ikke for meget plads. Ikke meget mere end en Citroën C3, selvom DS4 er altså en noget større bil. Skulle du få lidt klaustrofobi af at sidde her i den lidt trange kabine og kunne have brug for lidt luft, så kan du godt glemme det, for bagruderne de kan altså slet ikke køres ned. Foran er pladsen udmærket, og man sidder rigtig godt i de her sæder. Til gengæld er der kun én kopholder og et askebær eller en kop eller et eller andet, som man ikke rigtig kan bruge til noget. På andre måder er DS4'en dog meget gennemtænkt. Prøv at se her. Den har en panoramaforrude, som er justerbar. Som noget særligt, så fås DS4'en også med rigtig mange forskellige slags indtræk. Der er både dellæder og tofarvet læder, og så er der luksuslæder til små 70.000 kroner. Og kan du bare ikke få læder nok, så kan du også købe læderinstrumentbræt. Men så har du også brugt små 100.000 på læder alene. Vores testbil, som i øvrigt er en diesel med 120 heste automatgear, har også xenonlygter, som lyser gennem sving. Det er rigtig lækkert at have, når der er mørkt. Til gengæld kan den endnu ikke fås med adaptiv fartpilot, så selvom DS4 er en bil, der starter fra 285.000, så får du ikke alt. Det er altså lidt ringe. På vejen er DS4 et behageligt bekendtskab, selvom affjedringen er forbavsende hård og følsom over for skarpe ujævnheder. Undervognen er jo baseret på en platform, som er rødder helt tilbage til 2001. Jeg vil sige, at bilen nydes bedst, når den er oppe i fart, og man cruiser derudad i ro og mag. For der er den ret støjsvag, særligt når asfalten er god. Desuden er det muligt at få forsæder med massage som ekstraudstyr. Så med fartpiloten slået til, radioen på en god musikkanal og massagefunktionen slået til, så kan køreturen altså ende med at blive rigtig behagelig. Motoren er den mindste diesel. Den trækker fint nok og har et godt bundtræk. Men en raket, det er den ikke. 0-100 tager 12,5 sekunder. Og det betyder altså, at for eksempel en Toyota Yaris hybrid er hurtigere end den her fra 0-100. Så vælg din lyskrydsdueller med omtank, hvis du vælger den mindste diesel. Ellers kan det hurtigt blive lidt pinligt. Derfor vil jeg helt klart vælge den med den større diesel eller en turbobenziner. Med mindre økonomi er det vigtigste. For den er at køre 26 km på literen, siger fabrikken. Regn med 20-22 i virkelighedens verden. Jeg vil overveje at købe DS4 med en manuel gearkasse. Den nye automatgearkasse er god og helt klart forbedring i forhold til den tidligere ret irriterende elektroniske automatgearkasse. Men der er altså stadig plads til forbedringer. Hold nu op med at hænge i gearne. Hold op. Gearskiftene er desværre lidt langsomme, og så har den det med at hænge i gearne, når man kører i sportmode. Desuden er skiftene heller ikke helt så silkebløde, som man godt kunne have tænkt sig. Alt i alt er DS4 en interessant og anderledes bil, men den koster. Afskrivningen er stor, og skal du oven i det også betale ekstraudstyr, ja, så forsvinder dine penge altså sådan her. Luksus det koster, og særligt når du har med en nichebil at gøre. Hvis du skulle falde for en DS4, vil jeg sige, vælg en med en stor motor, og så køb også gerne en, der er lidt brugt, fordi så er det værste af afskrivningen betalt. Og læg dig så roligt i højresporet på motorvejen, slå massagen til og nyd bilen for det den er.
Et designobjekt for livsnyderen, der har en svaghed for franske biler og køber med hjertet frem for hjernen.